hjælper os. Så kan vi hjælpe dig. Nej, hvor blev jeg bange, mand. Jeg var skøg. Nej, hvor blev jeg bange. Jeg kan hjælpe dig der. Hvad kan vi gøre? Skal der sprøjte vand med nu? Jeg tænker. Skal vi hjælpe dig med det? Scheisse, mand. Men det er i hvert fald... Jeg ved, det er en film, du kan se. Ja, det kan du se. Ha ha ha.